Hej. Goddag. Goddag, ja. Og goddag og Henrik. Ja. Så jeg forstår, at du er en, som blev født i Burundi, men folk kender ikke dig. Hvem er du? Jeg hedder Kai Anker Jørgensen. Jeg er søn af Jens Anker Jørgensen, og er født i 1948 i Burundi, i Musema. Ja. Og jeg har min barndom i Musema, Rohingya og lidt i Mataba. Ja, også boet lidt i Rubura på et tidspunkt. Men jeg har gået på amerikansk skole, Windy Hill School for Missionary Children i Moea, i min barndom, før jeg kom til Danmark. Så da jeg kom til Danmark, havde jeg faktisk gået i amerikansk skole for det meste den tid der. Så kom jeg i 1961, mener det jeg var, eller så var det 62, hvor far og mor rejste til Burundi. Der blev jeg i Danmark og gik på skole på baptisternes skole i Tølløse. Men jeg var i Burundi hver sommer indtil 1965. Og det er sidste gang, jeg har været i Burundi. Og der boede vi i Mataba. Min far var egentlig, han er fra Bornholm, og han var uddannet som smed. Min farfar havde en smedje på Bornholm, og han er uddannet på fiskekuttermotorer. Han læste så senere på præsteseminaret og tog til Burundi, og så meget ung, og var der en meget lang tid første omgang på grund af verdenskrig. Så han kom først hjem efter verdenskrigen, og der traf han min mor, og så rejste de ud sammen bagefter, og jeg blev født derude i 48. Min tid i Burundi, det jeg husker, det er, at jeg legede sammen med Burundi-børnene. Der var dine Kulikiers børn. Ja. Der var jeg meget sammen med, indtil jeg kom i skole, og så ellers var det jo på den amerikanske skole der, hvor jeg havde den fordel for alle amerikanerne, at jeg kunne Kirundi. Jeg talte flydende Kirundi, det kunne de ikke, alle de andre, der var der. Og det var nogle gode ord, jeg synes. Jeg var der i 4 år, og så kommer jeg til Danmark, når jeg er 13. Og vi var jo 9 klasser der i Moea. Og da vi var flest, var vi 21 børn, det år vi var færrest, var vi 9 børn. Og det var sådan nogle amerikanske bøger, man fyldte ud, og så fik man det næste at fylde ud. Så jeg var i 4. klasse i geografi, jeg var i deres 10. klasse i matematik. Og så vidste de ikke lige, hvad de skulle sætte mig ind i Danmarks skole, men jeg havde alderen til, at jeg kunne komme i 7. klasse, og det var den, de satte mig i, og det var fint. Jeg har ikke haft problemer med skolegang eller noget. Far, han var en byggemester i Burundi. Jeg tror, han har været med til at bygge på alle missionsstationerne. Dem, jeg kender mest til, fordi meget af det jo enten før jeg bliver født, eller efter. Det, jeg kender mest til, det er hele kulsekundære i Moea. Og så er det faktisk kirke i Rubura, han var med til, men så er det alt, hvad der var i både Rohingya og Mataba. Det har far bygget og lavet og bygget op, sådan at han uddannede jo sne, og han uddannede murer til at lave det her. Det til at brænde sten og lave store ovne, det var også noget, de selv forestod. Jeg har en lille historie om min skolegang, som vi kan bagefter se, om den skal væk. Ja, okay. Fordi missionærer, der var nogen, man kunne godt sammen med, der var nogen, man ikke kunne, men der kom et missionærpar ud, som blandt andet skulle undervise os. Og dem kunne jeg ikke lide. Så jeg prøvede at undgå, det var derfor jeg kom på amerikansk skole, fordi dem der egentlig kunne vi ikke, men jeg prøvede at undgå det, og det var sådan, at når vi havde spist middag, så skulle jeg og min bror Paul gå ned og lære noget dansk skrivning og sådan.
Og så sørgede jeg altid for at forsvinde på det tidspunkt der, så de ikke kunne finde mig. Og det endte med, at jeg gik ned på værkstedet, hvor far havde lavet, og han var ved at bygge en stor båd til et sted, hvor de skulle sejle over en stor flod. Og det gjorde de ved at skære sådan nogle tønder i halve, og så svejse dem sammen. Og så lavede de en kø på. Og så satte jeg mig i sådan en tynde dernede og vippede frem og tilbage. Og så er der en armbold på jorden, jeg falder over, og så kommer en stor hammer over og her på armen, så jeg brækker armen. Men ham Barundi-manden, han var jo vaks, han kunne godt se, at armen gik sådan. Han rykkede lige ind, og så var den på plads, og så kom jeg op til mor og sagde, at jeg havde så ondt. Det var så slemt. Jeg fejler ikke noget. Du kan gå ned i skole. Og jeg tror, der gik en uge, hvor jeg beklagede mig. Så sagde jeg, okay, så må vi afgjort. Så jeg kom bag på motorcykel med far, kørte til en gåsi, og fik taget en røntgenbillede. Og så var der fraktur 2 steder. Og så havde jeg styr på min mor. Så behøvede jeg ikke gå i skole mere. Pragtfuld historie. Så blev jeg fri for det, og derfor behøvede jeg ikke at gå i skole, før jeg blev 9 år og gammel nok til at få min bror med, og vi gik på amerikansk skole. Men der skulle en brækket arm til, og hun var meget stædig. Ja, det var hun. Ja, hun var... Hun stod for det, hun stod for. Ja. Meget bestemt. Der skulle man... Men hun var... Dine forældre kendte jeg jo godt. Ja. Og vi rejste sammen, da jeg var 13 til Danmark. Men det er din forhistorie, jeg synes det er smukt. Min er lidt tidligere, jeg er født i 40, og min far kom derned i 34, og din far kom til Burundi i 38. Ja. Det er i hvert fald det, jeg har fået at vide. Nå, jeg troede, det var lidt til... Ja. Nej, det var i hvert fald så var der sket det i kirken, at der var sket en gevaldig vækkelse i hele det område, de arbejdede i. Så der blev mange kristne døbt, og der blev lavet skoler rundt omkring. Jeg tror, de var oppe på 38 skoler. Det var Kibogoi og Rohingya, Matava. Ja. Og det blev til missionsstationer senere hen. Også der var ikke arbejdet oppe i Lubula på det tidspunkt. Og det var ligesom din far, han kommer derned, der var det jo et resultat af den vækkelse, fordi der var sket så meget, at nu skulle der bygge skoler og laves skolebøger. Vi talte om sproget lige før, hvordan man har lavet sproget ud fra lydene, og simpelthen konstrueret et sprog, hvor bogstaverne svarer til lydene. Og så har man lavet en grammatik bagefter. Og så lavet nogle enkelte enark af 4 ark med skoleopgaver, og så blev de delt ud. Og så lavede man alt muligt andet på tavlen, og de lærte at gå i skole på den måde. Samtidig med oversættelsen af det nye testamente, som man havde et forarbejde fra Rwanda, altså Rwanda, Rwanda, hvor man havde oversat CMS, den engelske højkirke, havde oversat. Men Kinyarwanda og Kirundi passede ikke sammen. Det er akkurat det samme, ja. Det er ikke sammen, fordi der var en masse ord, der alligevel forveksles og fik misforståelse. Og så blev det altså gennemgået af Sibomana og Esther Choate, Hans Emming og Gilbo, Lisbeth Gilbo, og der var en afrikaner mere. Og de gennemgik alle udsagn fra Bibelen fra Rwanda, så man kunne, så den passede med den danske i hvert fald oversættelse så godt som muligt. Og så fik man alle testamenterne samlet. Først så lavede man trykkede man Lukas evangeliet,
og Matthæus enkeltvis, og det kom ud som en på hver skole og lignende. Men så blev det lavet så om til et helt nyt testamente, og det kan ankomme i 30 sække på hovedet fra Bujumbura i 1952, og det var en gevaldig fest, hvor de får budskabet. Og det blev så også sådan, at mange kunne lære Bibelen og budskab. For ellers så havde det jo været ligesom det var her, at det var læst op på latin, og ingen forstod det. Men det var jo vigtigt, at man kunne læse det på sit eget sprog. Ja, jeg ved, at vi har haft en samtale på Kirun, men kan du præsentere dig og Diog, fordi at når det er lidt mere frit. Ja, rigtigt. Ja. Din mission, den starter med N.P. Andersen, der kommer fra Kongo, fordi der havde været oprør, og så de svenske baptister, der havde optaget N.P. Andersen og Johanne som missionærer, de syntes ikke, at de skulle sendes hjem. Men de syntes, de skulle prøve at tage til Burundi, fordi der var så utroligt befolket. Ja. Og så tog de det mest befolkede sted, det var omegnen af Ngoti. Op fra Rubura, Ngoti og ned til og Kayanza og ned til Banga og lidt syd derfra. Og det blev så det danske område. Du heter Henry Christensen, sant? Henry Christensen. Ja, og så... Jeg er søn af Ellen Christensen, som var læge i Musemma, og Emanuel Christensen, som var missionær på... altså, han var nærmest autodidakt. Kan vi sige, at dine forældre og hans forældre er første generation af missionærerne, og dere er andre generation, eller? Ja, jeg er ikke missionær. Nej. Nej, jeg kunne godt tænke mig at være missionær. Ja, men de som kom først i Burundi. Ja. Det var vel N.P. Andersen og så hans forældre. Det er vel den allerførste generation. Jeg ved ikke, hvornår Emmings kommer. Jo, Emming var der før. De kom der før? Ja. Okay. N.P. Andersen i 28, og Hans Jensen, som han hed dengang, kom der i 30, sammen med Esther Johansen. Okay. Og Esther Johansen var jo lærerinde, og hun bevirkede, at man skulle skrive skråskrift på en ganske bestemt måde. Og alle eleverne fra Musemma, de blev kendt i hele landet, fordi de kunne skrive meget smukt. Og det var et forlangt fra hendes side. Og min far skrev næsten det samme, og også skråskrift, og det var også smukt. Du blev født i Burundi, og du voksede op sammen med burundiere. Hvordan du følte, når du var ung menneske der, når du boede i Burundi? Altså, som barn, der følte jeg mig næsten lige med Burundi. Det vil jeg sige. Det var dem, jeg legede med, det var dem, jeg kendte. Ja. Senere kom jeg på skole, som jeg siger, en amerikansk skole, og der var det jo de amerikanske missionsbørn, som vi legede med, og de havde lidt større afstand til Burundi. De danske missionærer, de lærte sig Kirundi og talte Burundi. Amerikanerne, de lærte ikke Kirundi, de lærte afrikanerne at tale engelsk. Det er selvbedste forsøg. Det er nemlig utrolig karakteristisk. Ja. Og det gav jo en helt anden kontakt til afrikanerne. At vi talte deres eget sprog, misforstod hvad de sagde, og grinte af det, og lavede om og rettede på det, og lærte sproget i chapeau, i chapeau. Det er to forskellige ting. Og mor skældte vil du have en hat i stedet for det? Vil du have en på siden af hovedet? Sådan nogle ting. Det var, og de blev rettet. Og det gav et tillidsforhold, som var utrolig fintfølende
helt ud i de helt meget små ting. Jeg nævnte det, at mor havde i mange år altså de her kvindemøder, hvor de drøftede alt muligt seksualitetsproblemer og flerkoneri og voldtægt og alt sådan noget. Og drøftede det igennem. Er det rigtigt, at kongebarn blev født i Mosema sygehus? Ja. Jeg kan ikke gå nærmere ind på, fordi der er ting, der ikke skal siges. Men vi fødte et barn, og far havde lavet en bestemt bygning til den situation. Og mine søstre og jeg, vi var oppe og drikke mælk og fik en kongelig banan. Og det var en stor rød banan på, der var meget større end ellers. Og det smagte fantastisk med honning. Og jeg glemmer det aldrig, den måltid. Og det var fordi, det var dronningen. Og dronningen kom op i vores hus og talte om sin graviditet og gennemførte sin graviditet. Og vi fik altså det skind, og, som jeg viste på et leopardskind, og et leopardkranium og et hyænekranium. Som selvfølgelig på en eller anden måde ender i jeres museum en gang. Men foreløbig har jeg det. Men der var mange andre ting, vi skulle snakke. Ja, det går fint. Men det var et billede på sykehusdøren i London. Og känner det bilder som var på sykehus. Det er en som død, en missionær som død, som minne. De har lagt et billede på døren. Kan dere forklare lidt om det? Emanuel Broholm havde været med som dansk missionær i Kongo. Og den tog mine forældre op til. Så det skulle være en minde af dem. Ellers så var det Albert Schweitzer far, han skrev sammen med. Og han besøgte katolske missioner og besøgte mange andre typer. Og han var ude på at stjæle, ikke stjæle, men alle de batterier skulle gennembruges, de akkumulatorer. Og i en sang hjalp din far med at komme kover og zinkplader ned i igen, sådan at de kunne bruges. Og så satte han dem sammen og lavede et operationslys med en sekskant med en 100 watts pære i hver hjørne. Og på den måde var det skyggefri, når de skulle operere. Fordi på det tidspunkt kunne man kun operere om dagen. Fordi det var æter eller kloroform, og hvis man tændte et lys, så eksploderede det. Så derfor skulle der elstrøm til på akkumulatorer. Og de fik så strøm på en lille generator fra japansk krig. Og han lavede også en telefon, som han mellem lægebolig og sygehus, så hvis der skete noget dernede, så kunne mor få besked lige med det samme. Nå, det var hans fortjeneste. Din fortjeneste var at svejse de her små batterier sammen, så de virkede til telefonen og mange andre ting. Jeg var med til at male 50 senge på sygehuset i lysegrøn, og jeg lavede nogle tavler, hvor man kunne skrive det temperatur og navn og hvad de fejlede på over sengene. Og så om natten, så sov alle mændene på sengene, og på kvindeafdelingen, der lå de jo nede under. Hvis så mor kom på stuegang, så byttede de lige om, så kom op på sengen, og så mændene kunne sidde ved siden af. Der var et larm hver gang mor kom ind der. Under krigen var de jo meget selvforsynende, og det var Emanuel, der var bagmand for det. De lavede jo en tæppefabrik, hvor de tjente penge til missionen, for de fik jo ikke noget fra Danmark. Så jeg har forstået det, og fik det hele til at køre. Angående at man lavede ting selv, så tror jeg, at der er en lille historie, min far har fortalt. De havde en Forte, tror jeg det hed. De kaldte den Rutete. Og den kunne jo gå i stykker, og så lavede far den her røvsmed og motorsmed og sådan.
Men som man siger, en gang fik han den samlet, så den havde 3 bakgear og 1 gear forlæns. Så måtte han have gearkassen skilt ad igen og vende tandhjul. Det har jeg ikke hørt. Det er far fortalt til. Historien er meget. Ja. Men illustrerer, man klarer sig selv. Ja. Hvis det går i stykker, så finder man på, og så drejer man nogle tandhjul, hvis det er. Og det var jo meget, meget nødvendigt under krigen. Der var et moment, jeg ikke har nævnt under krigen. Jeg nævnte det der med tæppefabrik, hvor de brugte de naturlige rødfarver, der var, som de også brugte til deres krukker. Så var der det, at der var flygtet så mange baptister i 1890, enten som mormoner eller baptister til USA. Og det var et område i nærheden af Chicago og Iowa. Og der var der en baptistkreds, som egentlig var en dansk baptistkreds. Og dem fik de i forbindelse med under krigen. Så de samlede penge ind til missionen, da forbindelsen til Danmark var afbrudt. Sådan at de fik alligevel nogle beløb fra Amerika, og det synes jeg skal nævnes, når det er historisk baggrund. Og så den lille finte, at da det skulle afgøres, hvad man skulle lave, så havde der været et møde i den kristne menighed hos de sorte i 3 døgn, hvor de så voterer, at de nok skulle klare deres egen kirke, og at missionærerne skulle selvforsyne sig. Altså lære at få et eget levebrød. Og det synes jeg var fantastisk. Første 12 år efter, at man starter missionen, har man et demokratisk valg, der vælger deres egen frihed. Det er jo fantastisk. Absolut. Ja. Så vi som vokser nå, vi prøver å lære fra de gamle. Og det skal være en jubileum for baptisterne. 4 år, ja. Ja, 100 år. Og det er på Norges nationaldag, den 17. maj. Er det det? Så kanskje folket som skal være i den samling, vil høre om du lever eller ikke, hva budskap du har for dem, kanskje som kan hjelpe alle generasjoner, fordi at dere har gjort veldig mye for Afrika, har vært misjonær i veldig vanskelig tid, bygde kirker, skoler, sykehusene, og folket skal feire 100 år etter. Hvilke budskap som du tror er viktig, som du vil formidle nå? Altså, jeg har jo ikke været missionær. Du har ikke vært missionær? Jeg har været missionær barn, jeg har aldrig været missionær, men jeg har været i Burundi, og jeg har et eller andet om Burundi. Men tingene, der er jo så meget, der sker jo så meget, og historien den går op og ned. Og, så jeg ved ikke, om jeg har så meget at sige noget, så tror jeg da nok, at de skal prøve at være selvstændige og køre det selv. Der kommer nogen og laver noget, og har tilført Burundi en anden kultur, udefra, ikke også, som de så har taget til sig. Men der er jo stadig noget af deres gamle kultur bagved, og det giver nogle slagsmål. Altså, du ved jo, meget af det, som far har bygget, det blev ødelagt i 72. De mennesker, han kendte og havde opdraget og lært, de var væk. Så historien går jo op og ned, og jeg synes, det er meget svært at sige, hvad fremtiden kan bringe. Så det bedste råd vel, at man skal sørge for at være sig selv. Jeg vil sige, at det er utroligt vigtigt at udvikle jeres sprog. At sproget hele tiden er et spejl af jeres liv dernede. At I fortæller alle de historier, I har hørt, og får dem skrevet ned, så
hurtigt som muligt. Og at de får fat i nogle forfattere, der kan sætte tingene sammen. Journalister, der kan tage og binde historier. Det er den ene ting. Den anden ting er, at ovenpå de politiske spændinger, der har været igennem de årene efter selvstændigheden, må man have lært, at de tre folkegrupper skal leve sammen og skabe et eller andet sammen. Og det er så, fordi når det problem, der har været i Burundi, det stammer jo helt fra dengang, at man satte sig ned og begyndte at lave marker, og så at de andre, de var jægere. Så det er Kain og Abel problemet om igen. Det er det hver eneste gang. Er det, om man bliver velsignet som bonde, eller og har gjort så meget ud af sin egen jord, og det må du ikke tage fra mig. Og så dem, der kommer med deres kameler forbi, og med deres smukke piger, eller mangel på piger, og så skal de pludselig i landsbyen med de unge piger, og så sker der kulturskred. Det er det skred, som man må ligesom tænke igennem og forene til en helhed, som hedder Burundi. Amarundi. Ikke? Og hvad var det, jeg ville sige mere? Der var lige en ting mere. Det var kulturen, der skulle holdes ved lige, for ellers så forsvinder den i amerikanisering og tv og alt det moderne pjat. Amajambøkke. Vi gælder en nummer. Og så er det også vigtigt med et lille ordspil, som jeg kan huske. Ja. Amanyama, Inyama. Og så fred. Amahoro. Umuhoro. Det er noget, man skærer grene af med for at hente gummi til de hvide. Og det kan blive til en kamp til mennesker. Men lægge det som våben, og så få Amahoro Mutima, og det bliver velsignet af Gud. Hvis vi skal se det i stort perspektiv, så forurener vi hvide jo verden, og miljøet går til. Men den enkelt største miljøfaktor, det er tilvækst af befolkningen i Afrika. Så en eller anden, jeg mener, da jeg var dreng, der var Burundi noget med 2 millioner, sådan noget. Nu er det 12, er det ikke rigtigt? Ja, det var 2,5. Ikke også 2,5. Og så var det 12. Men nu tror jeg, det er i hvert fald færdigt befolkningstilvækst. Yes. Og selvfølgelig, hvis de skal have samme rettigheder, som vi har heroppe og langt forurenet, så en eller anden form for begrænsning af tilvæksten i Afrika. I Danmark er det modsat problem. Det er for få, men og det said, see rider, see what you have done, Lord, and Mama will see